Fortsæt fri. Fortsæt fri. Er du klar? Ja. Er du klar? Ja, kom nu. Superman derovre, han er lidt nede og feste i det varme lande. Og feste i det varme lande. Kan den også filme? Rigtig ærgerligt, at vi skulle smide 3 point der. Eller, hvad kan det få fra? Og få spillet fint rundt omkring. Ej, lad os stille forfra, det er lort. Brostorm, først og fremmest tilbage på græs i dag. Hvordan er det at have græs under støvlerne sammen med de andre drenge? Lige i dag, det var en forfærdelig oplevelse. Det skal stadig et par gardener hos kommunen, der skal fyres. Fordi det er den værste græsbane, jeg nogensinde har spillet på. Vi er 7-9-13, ikke faldet ned endnu. Så det er helt perfekt. Jamen altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, at en god cappuccino, den kan lidt godt lide. Mikkel Thyssen, du har fået et par nye designerbukser på. Hvor kan du fortælle os lidt med? Det er en sponsor, som vi har her i klubben. Det er Mike. Okay. De er virkelig flotte. Lommerne, er det meningen, de skal være så store? Det er jo nogle helt normale joggendrenge. Det forstår jeg ikke, hvad du siger. Så tak for det. Er du klar? Ja. Er du klar? Så jeg vil helt klart, selvfølgelig, træne hårdt, men se det også lidt som en vinterferie fra min side. Det var ligesom lidt afgivet kampen jo, det mål der, men også at der kom den der, altså at vi fik, nå, ja. Skal vi bare snakke videre? Ja, okay, vi tager den meget mærke. Der er også det her med, at vi ender med, at okay, vi tager et skøn. Only worst dude, man. Og din Sunny Beach tatovering, du bliver nødt til at knytte på og til. Jamen, den kan jeg ikke snakke om på tv. Det er der for mange mennesker ind over til, at jeg kan forklare, hvad den handler om. Der går nogle rygter i U19-truppen om, at du tager, hvad du får i byen også. Hvad tænker du om det? Jeg har den dag stik med, jeg tager, hvad jeg får. Og hvis jeg kan få noget næste uge også, vil det være perfekt for ligesom at få den der anerkendelse. Men ja, jeg tager, hvad jeg kan få, og så må vi se, hvad det gør. Ja, så, ja. Og der er mange slåskampe, og det kan jeg godt lide, så ja, det var dejligt. Ja, så det er også godt at se jo, altså nu Lindberg, 3 dåser. De 3 mål på hjemmebanen er du vel nærmest her i Spanien. Er det derfor, at du bare klapper dåserne? Nej, det er fint. Skal du have vokset dit bryst? Det kan jeg ikke. Nej, det skal jeg ikke. Og så har vi slet ikke fokus på Mark Leggio. Han har raket i røven jo i dag. Han prøver at sætte en spiller over 100 meter. Det er det sygeste at se. Hvad ønsker du dig til jul? Jamen, det kan vi tage på et andet tidspunkt. Det passer ikke helt, tror jeg. Og det er sygt, at du siger det. Normalt. Standard. Jeg er lige byskassen her. Stop.